en lille hilsen her fra mit sommerhus i Rørvig med tre gode råd til at berolige nervesystemet. Det første er at gøre alting lidt langsommere. Så tale langsommere, spise langsommere og gå langsommere. Og det med at sætte tempoet ned er automatisk med til at påvirke nervesystemet til at tænke, okay, der er ingen fare på færde, og det giver ro i hovedet. Nummer to, det er at vende opmærksomheden indad. Begynde at lægge mærke til, hvad sker der inde i kroppen? Er der ro? Er der uro? Og mærke sådan kroppen igennem. Det kan være med en guided afspænding. Og det her med at vende opmærksomheden indad, det er noget, som vi slet ikke føler, vi har tid til, hvis nervesystemet er stresset. Men det at gøre det modsatte, det vil berolige det. Berolige nervesystemet og vække det parasympatiske nervesystem. Det sidste, det er at gøre åndedrættet lidt dybere. Så vær opmærksom på, at du får åndedrættet ned, så det er maven, der løfter sig på indåndingen. Og også gerne gøre det lidt langsommere. Så cirka 5 vejrtrækninger i minuttet er virkelig beroligende for nervesystemet. Og har du brug for at blive holdt lidt i hånden til at sænke farten og vende opmærksomheden indad, så kan du hoppe med ind i vores medlemsunivers, hvor at du får guidede afspændinger og øvelser, der arbejder med dit åndedræt, så kroppen finder ro. Og lige nu så kan du komme med en måned gratis og prøve det hele af og se, om det virker for dig. Rigtig god sommer.